Er du klar, John? Jeg er klar. Pizza eller Mac'en? Mac'en. Ronaldinho eller Iniesta? Ronaldinho. Norge eller første division? Første division. Copa Mundial eller Adidas Predator? Copa Mundial. Vild fest eller vild hygge? Vild hygge. Barcelona eller Liverpool? Barcelona. Lav mad eller stå for opvasken? Lav mad. FIFA eller Grand Theft Auto? Og det ved jeg ikke, hvad jeg er. Så FIFA? Rihanna eller Taylor Swift? Rihanna. Ingen tvivl. Ingen tvivl. Ingen tvivl. Det var til dig, Oliver, hjemme, ikke? Ja, det var det. Hvad GTA er? Nå, er det det, det står for? Ja. Nå, okay, jeg har kun hørt GTA. Jeg har aldrig vidst, hvad det står for. Jeg skulle lige så sige, at det er mig, der bare er totalt. Jamen, jeg ikke kender. Ja.